Jamen, så vil jeg prøve at se, om jeg kan lave noget karrykylling. Og det første, jeg lige skal gøre, når jeg lige har samlet alle de her ting, det er jo nok lige at få styr på min kylling. Og det er en ganske almindelig kylling, og der er jo nogen, der har lidt problemer med at sprætte sådan en op. Lad mig fortælle, så det viser jeg lige, hvordan man gør. Eller i hvert fald, hvordan jeg gør. Det behøver ikke at være så fornemt. Det larmer. Tager din tallerken. Skær ned her igennem. Man kan jo selvfølgelig også bare bruge en ganske almindelig fjerkræssaks. Og så klippe den op med lige flækken på langs. Sådan. 2 halve stykker. Og så deler jeg det lige en gang til. Og det behøver ikke at være så vildt kønt. Det er jo ikke en kunstudstilling, jeg er ved at lave. Så har jeg lige om lidt delt den 4 stykker. Så tager jeg lige et lårstykke her. Finder ud af, hvor knoglen sidder. Det gør den der. Brækker igennem. Og skær. Det sidste stykke her, det plejer jeg også lige at give et snit. Så vi får kyllingen i lidt mindre stykker. Kan jeg også lige gøre det her. Pas på, hvis man ikke er vant til at arbejde med knive, så jeg lige gumpe dem fra og flækker. Sørg for at have en god, stærk køkkenkniv. Snupper lige vingen i leddet. Og det hele skal jo bruges, så har vi sådan et stort bryststykke her. Det kan vi også lige flække. Og så i vingen, og tager lige bryststykket her og skærer i 2. Sådan. Og er den klump lidt for stor, så tager vi også lige og skærer den. Så det næste jeg så skal, det er lige at tage chilien og hvidløgene. Jeg har sådan 3 fede her, og det er rigeligt, og så mine 2 almindelige store løg, og de skal jo så bare hakkes. Nu er jeg jo sådan set inder, de kan godt lide chili. Europæere, de har et lidt anderledes med chili, nogen har i hvert fald. Så skal jeg selvfølgelig passe på, hvad jeg siger, men jeg kan godt lide, at der er sten og kerner og det hele med. Og de bliver selvfølgelig bare hakket. Hvis man ikke vil have stenene, eller skulle overlægge sten, men kernerne med, så tager man lige dem ud først. Det er alt efter smag og behag. Og nogle de vil sikkert sige 2, det er da lige voldsomt. Man kan jo selvfølgelig også bare enten lade være med at putte chili i, men jeg kan godt lide chili. Jo mere, jo bedre. Så er de hakket fint. Skal man ikke klø sig i øjet bagefter, eller andre steder. Og hvidløgene, de bliver også lige delt og hakket. Og det skal alt sammen med ned i gryden, når jeg lige giver kyllingen og karryen og olien en tur, så skal vi jo både have hvidløg og chili og det hele i. Sådan, mere pløvsvigt gør vi det. Det var chilien og hvidløgene. Og så tager jeg lige løgene. Og de får også
temperatur. Masser af løg giver masser af god smag. Jeg tager lige enderne fra. Måske et større skærbræt ville have været godt. Det er fint. Løgene her, de skal jo så bruges, når jeg skal have krydderierne og chilien og det hele i. Og karrien. Mit Korma curry paste, som jeg bruger. Og det behøver ikke at være så voldsomt fint, så ikke det går ud. Jeg tager lige det fra, der ikke er godt. Og man kan jo hakke det fuldstændig, som man har lyst til. Nogle vil gerne have det meget fint, og andre vil gerne bare have sådan nogle store ringe i. Men forholdsvis tynde skiver. Så tager det mindre tid, når de skal ligge i gryden og lige have det sidste. Sådan. Så er min løg, min chili og hvidløg klar. Og så skal vi snart have varmet op i gryden. Inden vi lige varmer op i gryden, så kan jeg lige vise det, der ellers skal i. Der skal sådan det behøver ikke at være et helt blomkål, kommer an på, hvor stor en portion man laver. Men blomkål, almindelig kål, hvidkål, så har jeg et par kartofler, 3 stykker, og nogle gulerødder, som lige skal skæres og gøres ved. Men det gør jeg først, når jeg har ordnet kyllingen, fordi det her, det skal først i, når hele min kylling, den er puttet i gryden sammen med tomater og med curry paste og lidt vand, og så gør jeg grøntsagerne klar. Jeg har puttet lidt olie i min gryde, og det får lige lov til at varme godt op. Og når olien den er klar og varm, så putter jeg min kylling i. Kyllingen den skal bare lige brunes og skiftes hele vejen rundt. Lige for at lukke. Plus at det fedtstof, som kommer fra kyllingen af og olien, det er med til at give rettens smag. Det er blandt andet derfor, at jeg beholder skindet på kyllingen, fordi det fedt, der er i skindet, det er altså noget, der giver rigtig god smag i den her ret. Nu er det ved at være godt vendt med olien, og ved at være lukket af på alle sider. Og så tager jeg lige kødstykkerne op på en tallerken. Man kan også lade kødet blive i gryden, men det
synes jeg er lidt sværere at styre, når nu skal have løgene og de andre ting i. Så stort det ikke brænder fast. Hold en god temperatur. Jeg har så skruet helt op. Sådan. Jeg kan se, der er stadigvæk lidt rester af kød nede i. Det gør ikke noget. Giver lige et squeeze olie mere, så vi kan styre temperaturen hernede. Vi sætter det en tand længere ned. Putter min løg i. Så spidser løgene af. De skal jo bare være gyldne. Og som I kan se, så begynder fedtstoffet fra kyllingen at brænde fast ned i bunden. Det gør ikke så meget. Det gør lige for, at løgene de bliver lidt gyldne. Nogle vil gerne måle af, hvor meget karry vi bruger. Jeg skal bare have lidt smag med farve, fordi der er rigeligt i currypasten, og så er jeg lidt rundhåndet med min karry. Og som I kan se, så begynder det også at brænde. Ikke så voldsomt, så jeg kan styre det. Putter min hvidløg og noget af chilien i. Det sidste af chilien, det gemmer jeg lige til sidst. Så er det lidt rundt. Dåsetomaterne kommer i. Og sammen med det kun en halv dåse vand. Og så kan jeg godt sætte temperaturen ned. For det skal sådan set bare stå og småsimre lidt. Nu er endelig ikke brændt fast. Lige så snart man putter vand og dåsetomaterne i, så løsner man lige det, eller det gør jeg i hvert fald, lige løsner det, der måtte sætte sig fast i bunden. Så det ikke står og brænder for voldsomt fast, når retten den står og simrer. Det er jo karrien, og det er olien, fedtstoffet fra kyllingen. Så er det blevet til sådan en lækker suppedas her. Så putter jeg lidt af det her currypaste i. Det er spækket med karry og andre lækre krydderier. Man kan selvfølgelig også putte det i, når man giver en 2 spiseskefulde. Gode spiseskefulde, måske en halv mere. Blander det godt rundt i retten. Dufter vidunderligt. Og så tager jeg en hønsebouillon og putter i. Når det lige så stille begynder at komme op i temperatur igen, så tager jeg min kylling og hælder tilbage i retten. Og sørg for at vende det godt med løg og tomat og krydderier. Sådan. Smider dem op. Og det skal bare være nogle grove stykker, fordi de skal ligge og simre med. De er selvfølgelig vasket og skrubbet. Og det behøver slet ikke at være så fine stykker, så bare noget groft. Jeg kan godt lide, når de er skåret sådan lidt
diagonal. Flækker den. Og det gode ved den her ret, det er, at den behøves faktisk ikke at tage så lang tid. Nu er gulerødderne kommet op til blomkål. Og så tager vi lige kartoflerne, så plejer at skære dem på langs. Jeg plejer at have skind på, fordi det er også fyldt med mange gode ting og sager. Ganske almindelige stykker, eller det her er 1 centimeter penge. Man skal selvfølgelig og naturligvis ikke komme til skade i sit køkken. Det her, det ser vældig voldsomt ud med alle de grøntsager. Og så de fleste tænker, jamen kan der overhovedet være i gryden? Det kan lige med nød og næppe være i gryden, og der skal ikke tilføjes mere vand end og hvede end den dåse tomater og halv dåse, som jeg havde puttet i med vand, som jeg brugte før. Ganske almindelig hvidkål. Giver også lige nogle grove strimler, og det kan bruge lidt mere. Sådan. Så det er det, jeg skal have i min gryde. Og det ser jo lidt voldsomt ud. Her i gryden, der står det stille og roligt og simrer. Jeg mærker lige efter, at det ikke er brændt fast, og det er det ikke. Det dufter fantastisk. Og så hælder jeg sådan set bare alle mine voldsomme gode grøntsager ned oveni. Og nu husker vi jo lige på, hvor meget hvede vi havde i gryden. Der var den her dåse tomater, og igen en halv dåse med vand i. Og så skal det sådan set bare stå stille og roligt under låg lige en 10 minutters tid. Når der så er gået små 10 minutter, så vender jeg, og det kan jeg så også gøre nu, det gør ikke noget, man gør det før eller efter. Men sørg for at vende jeres grøntsager sammen med kødet, sammen med løgene og det hele. Så alt det får farve, og alt det får smag. Og så skal den her ret stå og simre i små 45 minutter, hvor man går ud lige og vender det hele. Endelig ikke tilføje mere hvede, fordi grøntsagerne de afgiver rigeligt med hvede. Så bare lad det stå og pas på, det ikke brænder på. Nu er det små 20 minutter til retten den er ved at være færdig. Så jeg laver lige risen meget hurtigt. 1 kop ganske almindelig ris. 2 dele vand. Ja, godt lige få en lille spis med der. En lille spis olie. Og lidt salt. Og det kommer så bare over på en plade. Og så skal vi lige have fundet et låg. Og så får det lov til at passe sig selv. Alt imens så starter jeg lige ovnen. Sætter ovnen på
små 180 grader og gør min naanbrød klar. Mens lidt væder lige min naanbrød, så de er dejlige og bløde, når jeg skal bruge dem. Og lige 2 små stykker her, de kan også lige. Sådan. Og de bliver så puttet i ovnen lige kort inden. Kyllingen, den har stået stille og roligt og simret, og sørge for at vende og dreje det godt ned i gryden, så vi får vendt det hele. Og som I kan se før, så er det hele reduceret, og der er en dejlig konsistens hernede. Så får det lov til at passe sig de sidste 20 minutter. Nu er det ikke længe før, at det hele det er ved at være færdig. Risen den er taget af varmen, og den står bare, efter at risen den kogt op, så har jeg så bare sat den på en kold plade. Og retten herovre, den står og simrer lystigt. Men det der nu skal til, det er, at jeg lige skal have de sidste chili i, som jeg gemte. Det kan man jo undlade, hvis man synes, at det er for voldsomt. Og så putter jeg et par skefulde creme fraise i, men tager den lige af varmen, så det ikke står og simrer, mens jeg putter det i. Og så sådan. Og så rører jeg lige så stille creme fraisen rundt i retten. Får en lidt blødere smag og en lidt anderledes konsistens. Så tilbage på varmen med den. Og til sidst en god skål fuld ærter til at give det lidt farve, og selvfølgelig også lidt smag. Og det ser jo helt fantastisk ud, og det smager lige så godt. Så de sidste par minutter står den bare og varmer med ærterne i. Og brødene, de er puttet i ovnen, og de er også færdige om lidt. Og nu lader jeg bare gryden stå. Venter til risene de er færdige, og så anretter Adrian og jeg lige om lidt på vores tallerkener. Så tror jeg, vi er klar med lidt ris. Og du her. Skal du have meget? Ja, det er. Det er fint. Jeg får også lige en portion her. Og kylling. Nu har vi sgu have taget en bedre skid til det her. Så har jeg min tallerken. En masse grøntsager. Skal du mere?
franskbrød. Du vil ikke have mango chutney. Som tilbehør, så bruger jeg mango chutney. Gerne stærk. Hvis man ikke kan lide, kan man sagtens lade være. Er vi klar til at spise, Adrian? Ja. Jamen, bon appetit. Ja, så går vi ind i smoothie.